Jeg hedder Palle Erps, og jeg er køkkenchef på Hvidovre Hospital. Og vi står her i vores nye bageri, som vi er begyndt at tage i brug. Det startede med, at vi egentlig i de 6 år, jeg har været her, rigtig gerne vil have bageri og bage vores eget brød. Og det er både til patienter, og det er til vores personale. Vi har 800 spisende i vores personalekantine, og vi har 550 patienter, som får 3 måltider mad plus det løse i løbet af hver dag. Bruta har været en del ind over de sidste par år, men vi både har fået nye kipbryder, og vi har fået nye komfurer i vores à la carte køkkener. Så det er lidt i takt med det gode samarbejde, der har været, at det er blevet overholdt tidsmæssigt og økonomisk til, at vi tænker, jamen det er der også Bruta, der skal stå på vores bal. Jeg hedder Yasin, og jeg er maskinmester herude, og det er mig, der har kørt projektet her med bageri. Det, der er godt ved Bruta, det er, at vi har alt med. Vi har alle håndværkerne, det vil sige el, VVS, gulv, det hele er med. Det er det, der gør det nemt for os, ved at vi kan give opgaven til Bruta, så de har den totale entreprise. Det har været et godt samarbejde, der har været med Hotri. Altså både Jesper og Uffe, som har stået på projekterne, har været meget herude og spurgt meget ind til, hvordan vi kunne hænge det. Der har været mange små udfordringer, og vi skulle finde fælles løsninger på blandt andet noget støvsugning og noget udsugning og nogle ting. Ikke? Jeg synes, de leverer et godt stykke arbejde, og de lever op til deres, de lever op til deres aftaler. Og har der været nogle udfordringer, så har vi løst dem i samråd. Og generelt alt her i bageriet, det er rigtig flot udført. Det er det. Ja, det er rigtig lækkert udstyr, og det fungerer helt efter planen. Så det er dejligt.